tid til spørgsmål. Der er nogen, der lægger ud. Ja. Hvordan tror du, at mangel på transparens i politikken vil komme til udtryk ved det næste valg? Det er et godt spørgsmål. I det omfang, at man kan sige, der er forskellige led i det. Først så er det jo noget, som vælgerne skal opdage, at det er sådan, det foregår. Og der er formentlig ikke ret mange vælgere, der er ikke ret mange, der følger Folketingets forhandlinger, selv på kanalen der. Så er de jo afhængige af, hvad der så bliver klippet og vist i TV-avisen eller andre steder. Og det er heller ikke alle, der ser det. Det er formentlig den mest interesserede andel i forvejen, der ser det. Og så skal det jo bide sig fast. Og det vil sige, at det er ikke sikkert, at det får nogen særlig stor betydning. Fordi det er ikke sikkert, at der er særlig mange, der opdager det eller kan huske det. Men for dem, der opdager det og kan huske det, der er der så det, at en del af dem, de vil være meget interesserede i politik, og de vil typisk også være ret overbevist om, hvem de stemmer på. Så for dem gør det nok ikke så stor en forskel. Men for de vælgere, der ikke er så overbeviste, og som lægger mærke til det og husker det, der er det jo formentlig noget, der skaber usikkerhed om, hvad partierne står for. Og den usikkerhed kan man jo så fylde ud ved, at man trækker på, hvad man i øvrigt synes, man ved om partierne, og også fylder lidt op med, hvem man egentlig bryder sig mest om, sådan at hvis man bryder sig mest om nogen i den røde blok, så det Helle Thorning mener, det er nok sådan og sådan, og omvendt selvfølgelig. Så derfor er jeg ikke nødvendigvis sikker på, at den slags får så stor en betydning. Selvfølgelig vil det kunne have betydning, hvis det bliver et gennemgående tema i en valgkamp, at der ikke er nogen af partierne, der vil sige, hvad de vil. Og der vil det, der er det jo noget, som så formentlig vil kunne skræmme vælgere væk fra de partier hen til nogle partier, der i højere grad vil sige noget konkret. Men det er ikke nogen, alle disse mange ord for at sige, det er ikke nogen sådan entydig størrelse, hvordan det vil virke. Men i forhold til de to partier, for dem, der lægger mærke til det og går op i det og synes, det er irriterende, jamen så må de jo vælge sig et andet parti. Og det er jo blandt andet noget af det der, som Alternativet jo siger, de vil lave på en anden måde i hvert fald. Så det kunne være en mulighed. Ja. Ja. Du nævnte selv fokus på udlændingedebatten. Og vi ser jo, at der er mange vælgere, der måske rykker over til Dansk Folkeparti grundet det. Hvordan vil du vurdere de her kampagner, som er blandt andet Socialdemokratiet og nu også Konservative har lavet det her med Stop Nazi-islam, og stor en påvirkning det har på de vælgere, der egentlig frygter udlændinge? Et rigtig godt spørgsmål. Hvis jeg var sådan en vælger, der gik meget op i det spørgsmål, og tænkte, at når man nu har set regeringen agere over de senere år, og ved, at Socialdemokraterne skal danne et flertal sammen med de radikale, så kunne man måske godt tænke sig, at man i sådan en vælgers sko vil være lidt skeptisk over for, hvad sådan en kampagne egentlig er udtryk for. Måske vil man hellere se det omsat til ord, før man stiger ombord i den. Så dermed sagt, at jeg tror ikke på, at den kampagne har så voldsomt stor effekt. På den anden side, så kan den jo være et værktøj til at begynde det, som nogle kommunikationskonsulenter sikkert vil tale om, som en samtale med de vælgere, som måske egentlig tidligere har stemt på Socialdemokraterne, og som stadigvæk er lidt tiltrukket af dem, har et lidt blødt punkt for dem, men af en eller anden grund er blevet sure eller skiftet væk, så at de er åbne i forvejen, og så ved at høre det her budskab, så kan de måske bedre ligesom
resonere med sig selv, at ja, okay, så nu siger de jo også sådan, så kan jeg jo godt vende tilbage. Så det er ikke sikkert, at det er en kampagne, der nødvendigvis skal overbevise alle Dansk Folkepartis vælgere, så er man meget optimistisk, eller for den sags skyld de radikale, Venstres vælgere. Men hvis bare man kunne få nogen af dem, som i hvert fald tidligere har stemt på en, og måske stadigvæk er positivt stemt sådan på et eller andet niveau, få lukket op til dem, så kunne det jo godt være noget. Og vi kan jo se, det er så jo tal, der er indsamlet før den kampagne gik i gang, men at der er begyndelsen til sådan en trafik tilbage til Socialdemokraterne igen. For de konservative tænker jeg, at det er jo et spørgsmål om at hente nogle af de vælgere, der er hos Dansk Folkeparti. Og om det så vil lykkes eller ej, det kunne jeg være i tvivl om. Dansk Folkeparti har en meget stærk position i vælgernes bevidsthed, når det kommer til udlændingsspørgsmålet. Så om det virker, det... Ja. Jeg hører ikke til dem, der mener, at kampagner er sådan det store dyr i åbenbaringen. Så var det herovre. Ja, jeg bemærker, at du havde data på sofavælgere på dine tabeller herovre. Man kommer ikke nærmere omkring det. Jeg bemærker, at DF har tiltrukket en hel masse sofavælgere. Men er det en generel trend, at mange af dem, som ikke har stemt før, de er kommet op af stolene her op til det kommende valg, eller er det business as usual? Det gode svar er, det ved jeg ikke, eller det rigtige svar er, det ved jeg ikke. Om det er så et godt svar eller ej, nu vil jeg lige prøve at se. Det er jo for eksempel sådan noget som her, du tænker på. Ja. Lad os se, Dansk Folkeparti, ja. De henter sofa der. 3,4, ja. Det tør jeg simpelthen ikke sige. Men min fornemmelse vil være, at vi kommer nok ikke til at se nogen sådan markant stigning i valgdeltagelsen. Jeg tror heller ikke, vi kommer til at opleve noget fald på den anden side, så det kommer nok til at ligge der omkring i de høje 80'ere. Men altså, det er jo et typisk, du kan se, de fleste af de andre partier taber på nær Enhedslisten. Det er et typisk mønster, man ser, at når et parti går frem, så vil gøre det typisk bredt, og dermed også hos sofavælgerne. Men jeg er altid utryg ved at analysere folk, der siger, at de ikke vil stemme ud fra surveys, ikke mindst i Danmark. Fordi der er et betydeligt socialt pres for at sige, at du vil stemme. Og derfor så tror jeg, at folk har en tendens til at overrapportere, eller i virkeligheden underrapportere, at de er sofavælgere. Og derfor er jeg ikke helt tryg ved alt for mange analyser af dem. Ja. Jeg tænker på, er der nogen sådan historiske fortilfælde for at regeringer, der har været så langt ned i tilslutning, som den nuværende regering, de faktisk har mulighed for at vinde? Se, det var et rigtig godt spørgsmål. Det kunne jeg ikke have bedt dig om at stille bedre selv. Fordi det giver mig anledning til at finde den her frem igen. Og svaret er nej. Vi har ikke i meningsmålingshistorien tilbage til 1957, som er så langt tilbage, man kan finde månedlige målinger for tilslutning til partierne, har vi ikke oplevet en regering være så langt bagud, som den var hernede på bunden, komme tilbage og vinde siden 57. Så det er der ikke. Hvad betyder så det? Betyder det, at løbet er kørt, og regeringen kan under ingen omstændigheder vinde? Nej, det gør det jo ikke. Hvad kan man sige? Det er jo gået ret hurtigt ned for regeringen, og ja, måske kan det så hurtigt gå op igen. Det tør jeg ikke udelukke. Historien taler jo så på den anden side imod, at det skulle kunne ske. Så ja, det var et forholdsvis kort svar. Det har vi ikke fortilfælde for. Ja. Altså historisk set, så har Socialdemokratiet været Arbejderpartiet. Og så siger du så nu, at der er en del arbejdere, der har forladt partiet på grund af de forskellige reformer, sandsynligvis, som Socialdemokratiet har stået for.
Er der nogen mulighed for, at Socialdemokratiet kan få de her arbejdere tilbage, nu hvor de er så flygtige? Eller må de simpelthen lede efter en ny målgruppe? Ja, så det er der jo en vis mulighed for du kan jo se, at de havde faktisk fat der ved valget i 11, ikke? Der var de faktisk det største arbejderparti. Så det vil jeg ikke udelukke, men det kræver, at man har noget at tilbyde dem. Og de her vælgere er i hvert fald en del af dem tiltalt af en forholdsvis venstreorienteret økonomisk politik, men også en ret skrap udlændingepolitik, sådan overordnede termer. Så det skal man jo kunne levere til dem. Og det var noget af det, man vil være min fortolkning, havde en vis succes med op mod valget i 11, hvor der jo var S- og SF-alliancen, hvor SF havde måttet give sig på udlændingepolitikken og accepteret 24-årsregel og tilknytningskrav. Omvendt så var nogle af de ting, der blev lagt frem i Fair Løsning og Fair Forandring jo ret venstreorienteret økonomisk politik, og man gik til valg på modstand mod dagpengereformen, modstand mod efterlønsreformen. Det blev så som bekendt ikke til noget. Men altså de gange, der er journalister, der har spurgt mig, hvad kan de så gøre? Jamen, mit bedste svar vil være at sige, begynd at føre mere klassisk venstreorienteret politik. Det er jo så et problem, at man har de radikale, man skal være enig med. Men hvis man har fat i de her vælgere, så vil jeg sige, det er et rigtig godt sted at starte. Ja. Vil det så være vigtigt at føre den venstreorienterede politik, end at føre en højreorienteret værdipolitik? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg vil sige, at man er nødt til at gå på to ben. Man kan ikke slippe afsted med at på det ene af felterne at gå i en meget anden retning, end de her vælgere ønsker. Fordi partierne, altså, der er jo tilbud at få fra andre partier. Altså, hvis du ikke fører en stram nok udlændingepolitik, jamen, så er Dansk Folkeparti der. Og i den nuværende situation kan man sige, mens når Dansk Folkeparti og Venstre er i opposition, så kan man jo godt som vælger, der er utilfreds med regeringen, tro, at det bliver bedre, når vi nu får de her, hvis man nu får et alternativ eller en anden regering. Ikke? Det kunne jeg have min tvivl om, hvorvidt Dansk Folkeparti vil være i stand til at indfri nogle af de forventninger, som formentlig ligger hos de her vælgere efter et valg, hvor vi så vil have fået en borgerlig regering. Men det må vi jo se. Og lægge i den sammenhæng jo mærke til, hvor utrolig omhyggeligt både Dansk Folkeparti og Venstre er med at sige, at de lover ikke noget. Det er bare nogle retningslinjer. Det er den vej, de ønsker at gå osv. Det tænker jeg er meget klogt. Det skulle S og SF formentlig have tænkt på i sidste valgkamp også. Yes, bagerst række. Ved man noget om, hvor stor en effekt de her skræmmekampagner har? Altså, så man her for ikke så lang tid siden, at Venstre havde den her store plakat hængende med løftebrudene. Ved man noget om, hvor stor en effekt det har på tilslutningen hos Venstre og Socialdemokrater? Altså, gør det en forskel? Det ved jeg ikke noget om. Og svaret er formentlig lidt. Men hvor meget, det tør jeg ikke sige noget om. Det er noget, som... Altså det der aspekt med negative kampagner er noget, som ham, der hedder Christian Elmelund Præstekær på Syddansk Universitet i Odense laver nogle studier af. Men det er altså, ja, kampagner, det er en vanskelig størrelse, fordi det kan være vanskeligt at få modstanderens vælgere i tale, og dermed tale nogen over til dig. Men på den anden side kan det jo så også bruges til at mobilisere dine egne vælgere og ligesom forstærke basen. Så det er ikke sikkert, at det er dem, at du vinder noget fra de andre, der egentlig er den store gevinst, som at du styrker dit eget bagland og mobiliserer dem. Men det er klart, lige netop den der med løftebrudene, tænker jeg, er rettet præcis mod de bevægelser, vi ser her på det allerseneste, at vælgerne siver tilbage til Socialdemokraterne. Så gælder det om at minde dem om, at hvorfor det var, man var gået, eller de var gået i første omgang, kan man sige.
skiftet fra Socialdemokraterne til Blå Blok siden de sidste år. Så hvor stor tror du, at en indflydelse tror du har det opsving i målingerne, vi har for tiden, har på de her vælgere, at de sådan set ser det som en motivation, at det nu på tide at komme hjem, altså frem for indholdsmæssige forandringer, mere at det går opad igen, og så vender man tilbage? Ja, det ved jeg ikke, er også det rigtige svar på det. Men lad os lige prøve at bladre, jo, hvor blev den? Den blev her, var den. Fordi det er jo den her med, hvilket parti har man som andet valg. Og den kan jo sige en lille smule om det der spørgsmål om, hvor er der noget reservoir at hente. Hvis man der ser på dem, der har Socialdemokraterne som andet valg, der er faktisk nogen Dansk Folkeparti her, ikke ret mange venstrefolk. Men det er jo dem der. Dem kunne det jo være rigtig godt at få slået kloen i for Socialdemokraterne. Om de så har held med det, altså nu sagde jeg så flot og nemt før, at der er det der bløde punkt. Jeg ved ikke, hvor mange der har det bløde punkt, fordi en del af de her vælgere vil formentlig også være blevet meget sure og tænke, at nej, fandme, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at gå tilbage. Men altså, ja, hvor store de grupper er respektivt, det tør jeg ikke spå om. Jeg ved ikke, om det egentlig var det, du spurgte om. Jo, delvist. Men hvor stor en indflydelse har målinger generelt? Altså, hvis det... Ja, det var det, ja. Ja, hvis du havde spurgt mig for halvandet års tid siden, eller sådan noget, så ville jeg have sagt ikke særlig meget. Fordi i litteraturen taler man jo om, at der er to mulige effekter. Der er den såkaldte bandwagon-effekt, at folk hopper med på et parti, når det går godt, og tænker, ja, nu skal jeg være med til festen, så at sige. Men så er der også nogen, der taler om en underdog-effekt, at det er synd for dem, det går dårligt for, så nu vil jeg så støtte dem. Det er noget, der har været en hel del diskussion om, hvilken betydning de der målinger har i forskellige mediekredse i Danmark efter Danmarks Radios exit-prognose-fadase ved seneste kommunalvalg. Der skete jo det, at Danmarks Radio i løbet af eftermiddagen på dagen for kommunalvalget annoncerede, at det vil blive et forfærdeligt valg for Socialdemokraterne. De vil gå meget massivt tilbage. De endte med at gå tilbage, men ikke særlig meget, kan man sige. Og det gav jo så anledning, og faktisk var det så, altså de holdt så meget fast i det, at statsministeren på et tidspunkt ret tidligt på valgaften var ude at sige, at det var godt nok træls, det var gået så dårligt og så videre, men vi skal videre. Men den udtalelse var der sådan set ikke basis for. Så der begyndte en hel del graveri i, hvorfor det så var, at de var kommet med de her ret misvisende tal. Og det viste sig, at det var fordi, den måde, man har bygget den der prognose. Kommunalvalg er jo en ret ubehagelig ting i virkeligheden at have at gøre med for landsdækkende medier. Fordi det er jo 98 separate valg. Og hvis man skal lave det ordentligt, så skal man lave prognoser for hver enkelt kommune. Baseret på målinger og valgstedsobservationer osv. i hver enkelt kommune. Det er hulens dyrt. Så derfor prøver de sådan at fedte den ved at udvælge nogle kommuner og så lave noget sammenvejning på en eller anden facon. Det Danmarks Radio så havde gjort, eller opinion for Danmarks Radio, det var, at de havde den prognose, der kom i løbet af valgaften, den bliver så selvfølgelig bedre og bedre, som aften skrider frem, og man får de rigtige resultater ind. Men indtil man har særlig mange af dem til, så bruger man jo dels exit polls, hvor man har været ude på valgstederne og spørge. Men det de så også gjorde her, det var, og den blev præsenteret som en exit poll, eller en exit prognose, ikke som en exit poll, en exit prognose. Og det vil sige, det var et estimat af, hvad folk ville sige, når de kom ud fra valgstederne i virkeligheden. Og det der var det første, indtil man havde tilpas mange rigtige exit polls,
så fyldte man op med interview, man havde lavet op til 3 dage før valget. Og der skete altså ved det valg sådan lige en bevægelse der til sidst, sådan at Socialdemokraterne de gik frem, måske fordi folk kom ned og tænkte, hvad er det, jeg plejer at stemme på? Nå, ham der Socialdemokraten, han gør det da okay. Så der kom altså en slutspurt for Socialdemokraterne, som de der interview lavet før valget ikke fangede op. Og det vil sige, at den prognose, de præsenterede og kørte med rigtig længe, den var pivskæv. Og det gav jo så stor ramaskrig. For kunne det nu have påvirket valgresultatet? Så de betalte min gode kollega Kasper Møller Hansen på Københavns Universitet penge for og til at lave et eksperimentelt studie af det, hvor de gav folk henholdsvis en artikel med en meningsmåling, hvor der ikke skete så meget, og så gav de dem også versioner, hvor Socialdemokraterne gik frem, tror jeg med 4 procentpoint, de gik tilbage med 4 procentpoint, hvor de konservative gik frem og tilbage med 2 procentpoint, tror jeg det var. Og undersøgte så, om det havde nogen betydning for, hvem folk ville stemme på. Og jeg ville på forhånd have sagt, det troede jeg ikke en skid på. Det gør jeg sådan set stadigvæk ikke, fordi de viser nogle meget stærke resultater, at når det går godt for et parti, så giver det øget fremgang, øget tilslutning. Mens den der underdog-effekt, den er ikke så stærk. Men der er, altså det de kan finde i hvert fald, det er en ret tydelig bandwagon-effekt. Studiet er jo lige publiceret i Politica her for nylig, så der kan man finde det. Så den nyeste tilgængelige forskning i Danmark tyder på, at der faktisk er den der bandwagon-effekt. Jeg kan stadig ikke forstå, at den skulle være så stor, men jeg kan ikke sige, hvor det er, fejlen er i studiet. Så derfor er det sådan, det er. Det, der selvfølgelig kan være, det er, at det er en meget, altså, det kan være et eksternt validitetsspørgsmål, altså at man får den der ene stimuli lige før man svarer, hvor man, når man skal ned i stemmeboksen, så er der jo sket en hel del andet, siden man sidst har læst meningsmålinger, måske. Ja. Jeg vil lige blive i relation til kommunalvalg, hvor Socialdemokratiet jo har meget bedre valgresultater end på landsplan. Og jeg vil høre, om du ser nogle muligheder for, at de kan bruge de her kommunalvalgresultater strategisk til folketingsvalg. Er der nogle ting, som Socialdemokraterne kan gå ind og aktivere hos vælgerne, så det smitter af? Ja, det er jo også et godt spørgsmål. Altså det skulle man jo i et eller andet omfang kunne. Det plejer jo at være den anden vej rundt, at man sender landspolitikere ud, når der skal føres kommunalvalgkamp, for ligesom at skinne og skabe opmærksomhed. Og der kunne det da godt være, at man kunne forsøge sig med et argument om, at jamen, du har jo tillid til os her i kommunen, og her gør vi det sådan set godt nok, synes du, og hvorfor så ikke også til Folketinget? Men det er jo lidt forskellige ting, der foregår de to steder, og det er vel heller ikke helt forkert at sige, at Socialdemokratiet nok har ændret politik noget mere på landsplan, end man har gjort rundt omkring i kommunerne. Så derfor tror jeg, der er grænser for, hvor langt man kan komme med sådan en strategi, med for eksempel at tage Bundsgaard med rundt for kandidaterne her i kommunen. Det skal han nok komme, ikke i tvivl om. Men hvor meget det ligesom vil batte, det er jeg ikke så sikker på. Ganske kort spørgsmål. Hvilket valg spår du SF? Jamen, mit bedste svar, det er jo at bladre lidt i tabellerne her, vil jeg sige. Dem kan vi så se her. Nu kan jeg jo ikke engang sige, nej, det kan vi ikke se her, opdelingerne. Tallene jo tyder på, de ligger et sted mellem 6 og 7%, hvilket jo er en tilbagegang på i størrelsesorden en 3 til 3,5 procentpoint. Men det er det, de sådan set har ligget nogenlunde stabilt på. De tog lige et dyk der først på året sidste år. Men så er de jo sådan set kommet nogenlunde tilbage og har ligget ret stabilt i det niveau, stort set i en række måneder nu.
uden for alvor at kan bryde igennem. Altså, men de er jo også på krigsstien, er jo klart i gang med at forsøge at hapse nogle utilfredse socialdemokrater over til sig. Regeringen kan jo selvfølgelig håbe på, at de kan få fat i nogle af dem, der er råd til Dansk Folkeparti. Men umiddelbart vil, og det er mavefornemmelsen, tilsige en 6-7 procentpoint. Hvilket jo i parentes bemærket betyder, at de så kan beholde stort set alle de folketingsmedlemmer, de har nu. Fordi det tab, de har lidt i opbakning i meningsmålingerne, er jo så blevet modsvaret af et betydeligt dræn af folketingsmedlemmer, som har forladt partiet. Det der skifte, man ser fra Venstre over med Dansk Folkeparti, tror du, det har noget med Lars Løkke at gøre? Altså, han bliver statsminister lige meget, hvem man stemmer på. Eller tror du mere, det har noget med det her med indvandringspolitikken, eller den økonomiske politik? Eller tror du, det er politikken, eller Lars Løkke? Man kan se, at han ligger ret dårligt i stort set alle målinger med tillid, og Kristian Thulesen Dahl ligger faktisk ret fornuftigt. Ja, det må man sige, han gør. Jeg tror, det er en kombination, men det er jo det jeg var ved at snakke lidt om, og nu skal jeg så lige stå herovre, så jeg faktisk kan se de der tidspunkter. Ikke? Fordi vi kan se, det går ret godt for Venstre her blandt arbejderne, jo, hvor det er det her, vi har tidsperspektivet. Ikke? Frem til april-juni 2013, der står de sådan set rimelig godt. Og så kommer vi jo derind i efter sommeren, hvor man begynder at tale om nulvækst eller udgiftsstop. Det kunne man ikke helt blive enige med sig selv om, hvad det skulle hedde. Og så får vi her, oktober var jo så flyvesagen. Og så kommer vi her april-juni, det er jo så underbukserne. Og du kan se, der er nogle bevægelser, ikke? Altså, det koster jo lidt hver gang. Det er svært at skille ad, fordi altså, bevægelsen ser ud til at være i gang, før skandalerne for alvor kommer. Og det tyder så på, at okay, det er mere end bare skandaler, men de har da også skubbet på. Men hvordan det så virker, om det så er ved den blotte og bare forarvelse over de skandaler, eller det er mere sådan, at når det bliver så strået, der knækker kamelens ryg, altså at de var jo i øvrigt også begyndt, og jeg brød mig ikke om det, han sagde der sidst og sådan noget, så nu smutter jeg. Det er svært at sige. Ja, jeg synes, jeg kan huske fra min metode 2-undervisning, at når man spørger i sådan en surveyundersøgelse, om folk kunne finde på at stemme på Dansk Folkeparti, er det et klassisk problem, at man ofte undervurderer det. Så der er altså flere, der vil stemme på Dansk Folkeparti, end man estimerer ud fra sådan en survey. Er det stadigvæk et problem, når man tager i betragtning, hvor stor en andel de ser ud til at få, eller er det et forhold, der har ændret sig? Det er noget, som er blevet et mindre problem over tiden. Til trods for, hvad der var en tidligere statsminister, der engang sagde, så er partiet ved at blive forholdsvis stuerent. I hvert fald i brede kredse. Der er stadigvæk nogen, der har det meget dårligt med partiet. Så det er et mindre problem, end det har været. Og i øvrigt er det jo noget af det, som bureauerne godt har vidst i lang tid. Så derfor er det jo noget, de ligesom prøver at veje sig ud af. Så derfor er ikke... Jeg tror ikke, det er så tungt. Altså. Og med det sagt, altså, tror jeg sådan set, at det er inden for den statistiske usikkerhed, som jo på et parti som det ligger på over plus minus 2. Ikke? Så der er jo en vis margen alligevel. Yes. Så tror jeg, vi siger tusind tak for din tid. Det var fornemt at have en af Danmarks førende valgforskere til at komme og fortælle os, hvordan det ser ud. Men vi skal lige vente lidt, fordi inden jeg har nemlig et væddemål med min storebror om,
hvornår folketingsvalget er. Og jeg tror, vi kan simpelthen ikke vi bliver simpelthen nødt til at vide det fra en, der ved lidt mere om det. Så skal I næsten ringe til statsministeriet. Kasper Møller Hansen siger, at jeg efterhånden har gættet på alle mulige datoer. Og så siger jeg ja, fordi så er jeg sikker på at få ret. Jeg ved det ikke. Altså for en 14 dages tid, 3 uger siden, hvor de her fremgang for regeringsblokken var ny i målingerne, der tænkte jeg, okay, fortsætter det her, og fortsætter de frem, så kommer det nu her. Men nu er det ligesom, tyder det på stillstand. Og skulle man så måske ikke våge pelsen ind over sommeren? Jeg ved det ikke. Jeg vil sige så meget, så jeg har nærmest ikke tid i maj, så jeg håber faktisk, det bliver i september. Selvom det var lidt en tynd spot op. Ja, det skal jeg medgive. Tak for det.